Jeg er blevet indkaldt til afgørelse. Ude lidt oppe i motionsplanterummet, så jeg har plads til at gå amok. Så øver vi, at jeg er vred. Ikke så tit, men det er godt at gøre. Okay. Min vest på hele tiden lige for tiden. For fuck dig, og fuck jer. Det er hvad jeg har at sige til psykiatrisystemet. Jeg har lavet et manuskript, som jeg plejer, det ved I. Og jeg kommer til at holde mig ret punktligt til det, fordi ellers så knækker jeg fuldstændig sammen. Igen. Det er kvindernes internationale kampdag i dag, for den sags skyld. Det er lidt pudsigt. Med pink fuckfinger og med emne at sige fra. Og meget pink neglelak. Hvad er bedre end at annoncere, at man vil skrive en bog om at sige fra på kvindernes internationale kampdag? Den bedste hævn. Jeg er gået i gang med at skrive en bog, der sætter fokus på fejldiagnostiseringer. Især autisme og CPTSD. Det er de eneste ting, jeg nok for alvor lider af. Og har lidt af hele mit liv. Men nok også nogle af de eneste diagnoser, jeg aldrig har kunne få systemet til at anerkende. Det er over 20 år siden, jeg første gang gik til en fagperson for at fortælle, at jeg havde det dårligt. Og der er kun én fagperson, der har anerkendt min kompleks PTSD og autisme. Det er min nuværende psykolog gennem 4 år, som jeg selv betaler for med tilskud fra læge. Og den her bog, som jeg er gået i gang med at skrive, den har jeg tænkt mig at få udgivet, hvis jeg kan, hos Dansk Psykologisk Forlag. Jeg var til udredning, eller nej, ikke udredning mere, afgørelse, jeg har lyst til at sige domsafsigelse, her i tirsdags. Og det kom til at foregå på den måde, som jeg havde forberedt sammen med min psykolog for snart 2 måneder siden, og min kæreste.
Og desværre, så syntes den idiotiske psykolog ikke, at jeg havde autisme, så vi gik. Og nej, vi gik ikke. På vej ind til venteværelset, der lukkede jeg øjnene, fordi jeg vidste godt og frygtede godt, at det ville blive yderst traumatisk. Så jeg lukkede øjnene og lod min kæreste føre mig, som en blind, og Scotty var selvfølgelig også med den anden side. Så kommer vi hen ude foran kontoret, og Malte siger, at vi skal have at vide nu og her, om det er autisme eller ej, og hvis det ikke er, så går vi, og bla bla bla, et eller andet. Jeg har stadigvæk bibeholdt mine ørepropper i. Så bliver det så til et nej, at jeg har ikke autisme, mener idioten. Og jeg løber. Vi er jo ikke engang kommet ind på kontoret endnu, men jeg løber væk derfra af gang, ud i venteværelset, ned ad trappe, ud på græsplænen, og jeg råber. Jeg råber, fuck dig, fuck jer, fuck systemet, og jeg bliver ved med at råbe. Og da vi så er ved at være kommet hen til bilen alle tre, så går jeg ud på græsplænen igen, og så tager jeg mine bukser af, og så sætter jeg mig ned og tisser på deres græsplæne. Og hvis jeg ikke var fordi, at jeg allerede havde skidt den dag, så havde jeg også lagt en fed lort på deres græsplæne. Og det er så der, hvor jeg så faktisk opdager, at jeg allerede har tømt min blære. Ikke min tarm, men jeg har allerede pisset i bukserne. Hvornår jeg har gjort det, det ved jeg så egentlig ikke. Så ender det så med, at vi selvfølgelig kører hjem og kommer hjem på et eller andet tidspunkt, og jeg slår omkring mig og slår på mig selv og slår i gulvet, og min kæreste hjælper mig så godt som muligt med at komme af med alle mine aggressioner, og ja, det er bare ganske forfærdeligt. Så den idiot synes jo så nok stadigvæk, at jeg har skizotypi. Hvilket jeg ikke har. Jeg fatter ikke, hvordan han... Jeg forstår ikke noget af det her. Min nuværende psykolog gennem 4 år. Jeg vil kun sige 2 sætninger om hende. Hun er på min side, og hun ser mig som CPTSD og autist på spektrummet. Jeg er autist. Jeg er ikke i tvivl. Min psykolog, der kender mig rigtig godt, er ikke i tvivl. Og min kæreste er heller ikke i tvivl. Og det siger han heller ikke kun fordi, at han er min kæreste. Han er ergoterapeut. Han ved ting om psykiatri og autisme. Så det er officielt. Jeg er autist. Og jeg har været fejldiagnostiseret, tvangsmedicineret, fejlbehandlet siden jeg var 17 år. Jeg er 36 nu. Og stort set ingen i det offentlige system har nogensinde ville se mig, som jeg ser mig selv med mine egne øjne. Så som kvinde, ikke helt ung mere, så er det jo bare umuligt at få en autisme-diagnose. Og også den der, med alt med maskering, hvis man er god til det, og gør det meget, og hele tiden, og hold kæft, og holder jeg sammen på mig selv lige nu. Jeg har altså mange andre videoer, hvor jeg fortæller om, hvorfor jeg er autist og sikker på det. Det kan være, jeg linker. Ellers hopper jeg bare videre. Det
var den samme psykolog, som for 2 år siden udredte mig for PTSD og CPTSD, og det ville han heller ikke give mig. Men jeg fandt ud af her forleden, at det ikke er korrekt. Altså, jeg har jo ikke været i tvivl om, at jeg har CPTSD. Ingen tvivl om det. Men med hensyn til PTSD, man kan godt få PTSD ud fra diagnosekriterierne, uden at have været i konkret, reel livsfare dig selv. Man kan godt få PTSD alligevel. Min dagligdags psykolog, lad os bare kalde hende det. Hun kom med eksemplet om betjente, for eksempel. Dem, der skal opklare børnepornosager og skal sidde og kigge på en hel masse meget modbydelige billeder. De kan godt få PTSD, men de har ikke selv været i livsfare. Så er der, det var min kærestes eksempel, brandmænd, hvor de selvfølgelig er i farlige situationer, men som er så meget trænet og under kontrol trods alt. Og de er altid 2 sammen, når de går ind et sted. Så de er heller aldrig i konkret livsfare selv. De kan få PTSD. Og psykologen, der ikke ville give mig PTSD, han sagde, at jeg har jo følt mig i livsfare stort set hele mit liv så mange gange på forskellige måder. Og noget af det, som ligger allerlængst tilbage, og som tidsmæssigt var så kortvarig, det var et par minutter. Jeg blev mobbet, og der var en gruppe drenge, jeg var kun en lille 6. klasse, og så synes man 7. klasses drenge er store og stærke, og de skubbede til mig, og jeg faldt ned på jorden, og der var ikke nogen andre omkring mig, og jeg kunne ikke råbe på hjælp. Jeg kunne godt have gjort det rent teknisk, men det er almindeligt at lukke i sådan nogle situationer, bare ikke kunne skrige. Men jeg troede jo der, at de egentlig var ude på at slå mig ihjel. Men hans begrundelse for, at det ikke var PTSD, det var så, at de var ikke ude på at slå mig ihjel. Det var ikke et reelt mordforsøg. Så derfor så kunne jeg ikke få PTSD af det. Men det er jo så ikke korrekt rent fagligt. Så det er ukorrekt og uprofessionel vurdering af den psykolog, han har lavet af mig. Det føles så uprofessionelt af dem. Uprofessionelle udredninger. Fuck dig. Fuck ja. Jeg siger fra. Og det var det samme sted igen. Uprofessionelle, ukorrekte vurderinger. Jeg er autist, og I retraumatiserer mig. I har potentielt, for I har ikke magt over mig. Men jeg er også nødt til at sige, potentielt, så har I magt, når I det er ikke et lige forhold, det her. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Og helt ærligt. For 2 år siden ville jeg gerne have en CPTSD-diagnose, fordi det gav rigtig god mening, og også lidt for at sige, fuck systemet, I har traumatiseret mig. Det første, den psykolog siger til mig, det er, at det er modigt af mig at komme tilbage. Hvor våger du at sige, at det er modigt af mig at komme tilbage, når du ikke er et skid bedre selv? Jeg er så uenig i alle dine vurderinger af mig, og afgørelser af mig, og alle dine domme over mig. Du er ikke et skid bedre selv, og lige så
uduelig som alle de andre behandlere i mit liv. Og det er værd. Og noget af det ved det her, der er rigtig, rigtig svært, det er jo desværre også, på sin vis ville jeg jo gerne klage over det, men Patientklagenævnet, ja, det er godt. Kan man bruge dem til noget? Nej, det kan man heller ikke, for de er en bunke korrupte læger, der holder hånden over hinanden. Så jeg klager ikke over det her. Det vil ikke føre til noget. Så får jeg bare endnu mere at vide, at det er mig, der er den personlighedsforstyrrede skizotopi, borderline og alt muligt pisselort, som jeg ikke er. Ja. Så jeg klager ikke til Patientklagenævnet over det her. Jeg tør simpelthen ikke. Og kan jeg overhovedet lægge det her ud offentligt, uden at det er en klage, de skal tage sig af? Ja, det kan jeg jo ikke, fordi jeg har jo ikke sendt det til dem. Så ja, det kan jeg godt. Men jeg kan kun sige, at hvis du er kvinde, måske lidt op i årene, eller måske bare hvis du er voksen, ung voksen, så længe vi ikke er overgået til ICD-11, så lad være at opsøge en autisme-diagnose, selvom du ved, du er det. Hvis ikke det er af en eller anden grund afgørende for. Da jeg var på kontanthjælp, der havde jeg ikke råd økonomisk til ikke at have borderline, fordi den skaffede mig en forhøjet kontanthjælp, så jeg kunne bo alene. Så hvis ikke jeg havde haft den borderline-diagnose, falske borderline-diagnose, så havde jeg været nødt til at flytte hjem til mine forældre garanteret, og bo hos min alkoholiske mor. Tror du lige, jeg havde gjort det? Nej, så havde jeg sgu da begået selvmord i stedet. Så jeg fortryder egentlig, at jeg også, nu er jeg jo pensionist i dag, og har været det i over 8 år, så hvad det angår, så er der ikke noget økonomisk. Der er ikke nogen grund til at skaffe mig en diagnose af nogle årsager. Jeg får heller ikke flere hjælpemidler eller mere behandling eller sådan noget. Jeg har kun Scotty. Og der ser de jo på, hvilke udfordringer er der, og ikke diagnoser, når der skal gives et hjælpemiddel, så det er jo sådan set fint nok. Men for 8 år siden, da jeg flyttede fra København og til Lolland Falster, der lovede jeg mig selv, at jeg aldrig ville opsøge psykiatrien igen. Og jeg har svigtet mig selv så dybt. Og det gør jeg ikke igen. Jeg vil ikke gøre noget, som ikke er godt for mig selv. Jeg har aldrig følt mig så lille i hele mit liv. Jeg føler mig mindre, end da jeg blev tvangsmedicineret og sov mere end 20 timer i døgnet. Og jeg kunne ikke engang spise selv, da jeg fik så meget medicin, fordi jeg ikke kunne løfte mine arme mere end sådan 45 grader. Og jeg sov nok omkring 20 timer i døgnet, hvis ikke lidt mere. Jeg føler mig mindre end det lige nu. Jeg har svigtet mig selv for at blive udredt for CPTSD. Det er bare printer. Og jeg har svigtet mig selv at lade mig udrede for autisme, som de heller ikke ville anerkende. Jeg skulle have passet på mig selv. Jeg havde lovet mig selv, da jeg flyttede til Lolland, at jeg aldrig i mit liv eller de næste ville opsøge nogen former for hjælp. Hvordan har jeg kunnet svigte mig selv så meget? Noget af det, jeg har sværest ved at takle, det er selvstigmatisering i hele det her. Jeg ved godt, det er svært
Og jeg skal være relativt frisk oven i hovedet, før end at jeg kan takle min selvstigmatisering, og at det ikke løber løbsk. Jeg vil bare være i fred og bare have lov til at være mig selv. Og når jeg så lige tænker en lille smule tanken med være mig selv, men hvad er det? Og så laver jeg lige måske noget b-roll her og hopper ind og siger, ups, du er borderliner. Du ved ikke, hvem du selv er. Du ved godt nok, ja, og det her, det er en sætning, som en psykiater engang har sagt til mig. Du ved godt nok meget om cykler i forhold til, at du ikke selv ved, hvem du er. Ja tak. Og det sagde han 5 minutter efter, at han havde mødt mig. Og han var altså ikke Betazoid. Og hvis du er Star Trek-fan, så forstår du godt den her. Så lige så snart jeg skal tænke mig op med nogle små tanker om, hvad jeg er, hvad jeg kan, måske lidt i familie med, hvem er jeg? Almindelige mennesketanker. Så hopper selvstigmatiseringen ind i mig og råber af mig. Fordi noget af det en klassisk borderliner kan kæmpe med, har jeg forstået, at det er, hvem er jeg, og tomhedsfølelse indeni. Så nogle ting har jeg aldrig nogensinde sagt. Men fordi jeg har falsk haft den diagnose, så er det så nogle ting, der kører rundt i mit hoved. Lige så snart jeg tænker en lille smule i nærheden af det med, hvad vil jeg med mit liv? Hvad kan jeg? Hvad ved jeg? Hvem er jeg? Hvad vil jeg? Så kommer den der borderline-tanke. Og alle traumerne omkring det, og siger, jamen Ida, når du tænker sådan, er det så fordi de har ret? Er du så borderliner? Eller er du egentlig bare skizotypi? Eller whatever? Det er bare et stort kaos med selvstigmatisering inde i hovedet. Men jeg er begyndt at blive bedre til det. Og få styr på selvstigmatiseringen, og jeg vil ikke give op. Og det her, ja, det bliver et lille setback, fordi nu begynder jeg sikkert snart at tænke en hel masse over skizotypi igen, men det vil jeg ikke. Fuck. For jeg er bare en sart pige, en meget, meget sart pige. En autist, der bare gerne vil have fred fra traumer og mennesker, der svigter, og jeg vil bare gerne have lov til at være kreativ og være ude i haven. Med min servicehund, som jeg nok skal lade være med at prikke i øjet, ikke? Ja. Og hvis det her selvstigmatisering bliver endnu værre, hvis jeg overhovedet nogensinde læser, hvad det er, han har skrevet i journal, e-boks, whatever, så bliver selvstigmatiseringen sikkert bare endnu værre. Jeg har ikke læst det endnu, og jeg tror heller ikke, jeg kommer til det. For mens udredningen stod på, og jeg læste og lærte så meget om mig selv og min autisme, og jeg læste også en del om skizotypi igen, og jeg kunne se så lidt af mig selv i det, så lidt, det ved I godt i forvejen. Og så der, hvor der er overlap, for eksempel med at trække sig socialt, og have svært med det sociale. Det er så meget overlap med autisme. Og alle de der andre ting med skizotypi. Jeg fatter ikke, hvad det er, der sker. Hvad er det, han ser i mig? Hvad er det, han hører og tolker af mine ord? Jeg gider ikke at sætte spørgsmålstegn ved alt nu ved mig selv. Og jeg glæder mig til at skrive den her bog. Og få noget retfærdighed på plads i verden, og jeg vil meget gerne høre dine kommentarer også, og læse dem igennem. Har du prøvet at være fejldiagnostiseret, og være uenig i ting og sager?
Tell your story. Jeg er ikke alene. Vi er mange. Der var også nogen på, jeg ved ikke, det var God Aften Danmark, eller på TV2, eller et eller andet i december. Det sagde min kæreste, han havde set på arbejde i baggrunden. Vi er mange, der bare burde have haft hjælp til vores autisme, siden vi var børn i 90'erne. Og vi har ikke fået en skid, og vi er bare blevet traumatiseret af fejlbehandlinger. Især af borderline. Vi er mange. Outro her til sidst. Så vil jeg bede dig om 2 ting. Den ene, hvis du overhovedet er nået så langt, er du. Den ene, hvis du er så autoritetstro, at du har den holdning, at jeg ikke kan kalde mig selv for autist, når jeg ikke fik diagnosen af psykologen og hans team, så vil jeg godt bede dig om at holde din holdning for dig selv. Men så har du heller ikke forstået ret meget af det, jeg har sagt. Når man bliver presset så langt ud, som jeg er blevet hele mit liv, så er der ikke mere at gøre, end at selvdiagnostisere, selvidentifikation, kald det hvad du vil. Så er der ikke mere at gøre end det. Og så newsmail. Jeg har et nyhedsbrev, newsmail. Igen, kald det hvad du vil. Jeg er meget indadvendt og har brug for langsom og rolig kommunikation. Derfor vil jeg spørge dig, om du vil med på min nyhedsmail. Jeg sender en mail ud en gang eller 2 plus minus om måneden. Og du kan kalde det lidt en slags early access til mine videoer og blog og podcast og sådan noget. For jeg fortæller dig før alle andre, at det er på vej. Så det er ikke reelt early access. Og så kan du også nemmere kommentere ting, hvis du ikke vil have det ud i det offentlige rum, så du kan snakke lidt med mig. Så meld dig på der. Eller jeg har også en hjemmeside, der kan du også bare kontakte mig. Jeg sætter diverse, eller bare de par link nedenunder, ligesom jeg plejer. Nu er jeg nogenlunde kommet igennem det hele, og Scotty skal ud og tisse, og fuck systemet. Tak for din tid.